så var der både efter fluerne. Skønt. En lille havre. Dejligt. Så vi kan lige se, om vi ikke kan få den fri her. Nej, var den fin. Nej, var den fin. Så. Der. Perfekt. Så var der fisk herude. Dejligt. Jeg har fisket en lille halv times tid, og det var den første fisk, jeg mærkede. Jeg startede lidt op i formiddagen. Det er lidt overskyet. Der kommer lidt vind her fra øst. Øst-sydøst. Så den kommer sådan skråt fra ryggen. Det føles lidt mere som skråt fra siden, så... Men det er rimelig klart vandet, og der er endelig kommet lidt fisk her, så det er dejligt. Jeg håber på, at der skulle være nogle flere derude. Det her var en lille havre, men helt perfekt, at der er noget. Det er ved at være nogle dage siden, jeg har fisket herinde i fjorden. Vi har lige været afsted på weekendtur. Det skal siges, det er onsdag i dag. Sidste weekend var vi afsted på Samsø. Fire gutter. Der kommer nok ikke så meget video op på det. Vi hyggede, grillede, spillede kort og fiskede. Og det var i hvert fald ikke fordi, at vi blev overrendt af fiskene på kysten. Vi fik fire fisk, så det var ikke voldsomt. Men super hyggeligt at være afsted. Dejligt at komme ud og fiske. Og super selskab, så helt perfekt. Men lad os se, om der skulle være lidt mere herinde i bugten. Der var i hvert fald en lille havre, så det var helt perfekt. Så vi kunne håbe på, at der var lidt mere. Men lad os se engang. Så var der en lille havre, der bød helt herinde. Helt inde ved stangspidsen. Dejligt. Så var de også hernede. Fedt. Lad os lige se, om vi ikke kan få den pænt ud igen her. Den bød godt nok lige, da bombarderen var helt op. Helt op ved stangspidsen, så jeg troede faktisk, det var tang, at den havde fat i. Men fedt. Fedt, der var noget igen. Lad os lige se, om vi ikke kan få den herind af. Fint herovre her. Dejligt. Lidt større end den anden, faktisk. Så røg den af. Fedt. Så var der også noget lige her. Jeg har fisket
Jeg har fisket hele stykket hernede, og jeg har nok fisket en times tid, og det er nummer to fisk, så det er dejligt. Der sker noget. Jeg var godt nok lidt forbavset her, da den her huggede. Jeg troede godt nok, det var tang. Så det var ikke lige, den var jeg ikke lige forberedt på der. At den huggede så langt inden. Det er jo ikke første gang, den hugger så langt inden øren, men lige den her, der troede jeg godt nok, at jeg står sådan midt i tangen her. Så var jeg sådan rimelig overbevist om, at jeg havde tang på, så jeg gav ikke engang modhug. Men fedt. Fedt, der var noget igen. Lad os se, om ikke der skulle være en, der bare var en lille smule større derude. To fisk indtil videre. Dejligt. Dejligt, der sker noget. Jeg fisker med en synkende Bombarda. Den er rimelig hurtigt synkende. 20 gram. Og så har jeg lidt over en stanglængde line, fluorocarbon. Og så har jeg en høtyven siddende ude i, som flue ude i enden. Og det har egentlig, fungeret rigtig fint. Jeg overvejede faktisk, om jeg skulle skifte til noget kobberbasse. Eller noget, der i hvert fald var lidt mere kobberagtigt end den her høtyven her. Bare for at prøve noget andet. Men lige nu, så har man da ikke lyst til at skifte, fordi det her, det virker da egentlig okay fint. Så lad os se, om der er flere derude. Vi prøver at fiske videre og se, om der ikke skulle være noget. Nå. Så kom jeg i vandet igen, og jeg har lige stået over for et frygteligt dilemma her. Det var sådan, at jeg fiskede med høtyv, og den har jo givet to fisk. Og nu tænkte jeg, skulle jeg skifte, skal jeg ikke skifte? Jeg havde egentlig aftalt med mig selv, at jeg skulle skifte. Og så kommer man op på land og tænker, høtyven har jo virket, og vil du skifte alligevel? Så jeg tog min fisktaske på igen, og tænker, nej, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Jeg skal skifte. Så nu har jeg skiftet til den her, ja, det virker som sådan en kobberbasse-version, men sådan en halv juletræ, halv kobberbasse-agtig. Så nu tager vi chancen. Vi skal over og fiske på det stykke, hvor det gav en fisk, den første fisk, og som også har givet fisk tidligere. Så nu tænker man selvfølgelig, hvis man ikke mærker noget, så er det helt sikkert fluens skyld, og helt sikkert ikke, fordi der bare ikke er nogen fisk lige nu, men nu prøver vi. Vi tager chancen, og så må vi se, og så kan jeg jo altid fortryde senere. Men nu er jeg skiftet, som jeg egentlig gik og lovede mig selv, at jeg ville gøre. Så, og jeg synes, for at forsvare det lidt, så kigger solen frem bare sådan lidt en gang imellem. Og den her, den er sådan meget kobberagtig, så det kunne godt være, at den glimtede en lille smule. Men nu må vi se. Hvis jeg ikke mærker noget, så kommer jeg jo helt sikkert til at fortryde det. Men ja, lad os nu se. Det kunne godt være, at der var en fisk, der fandt den her kobberbasse-version-agtige flue interessant. Så. Og en anden ting er jo, at jeg har jo fisket med standild de sidste mange videoer. Ved ikke. Dem, der har set videoerne, har jo nok set, at det har været standild, der primært har været for enden af den her spændestang her. Og nu fisker jeg med Bombarda, og det er med mig lang tid siden, at jeg har fisket med Bombarda, men da vi var på Samsø, og jeg havde fisket spind i halvanden dag, så tænkte jeg, nu sætter jeg Bombarda på, og så gav det en fisk, og så er det jo svært at lade det slippe igen. Og så tænker jeg, når jeg kommer tilbage til mit lokale vand, så vil jeg det, jeg vil starte med igen, og se, hvordan det giver. Og det har jo givet to fisk, så det er jo dejligt. Så lad os se, om der er flere. Og hvis jeg fortryder alt for meget, så må jeg jo skifte igen. Men lad os nu se, om der ikke skulle være noget. Det kunne godt være.
Der var hug igen. Der var hug igen. Gå ved, om det er hornfisk. Det tror jeg godt, det kunne være. Nå, så er der skiftet igen. Den der kobberbasse lookalike, den fik lige 15 minutter, og så kom der en del hornfiskehug, og det er ikke lige det, vi er ude efter lige nu. Og der er helt sikkert nogen, der siger, at det er vattet, fordi at du ikke gav det en chance. Og der kan jeg kun sige, at de har fuldstændig ret. Det var vattet. Så nu er vi tilbage til den her høtyvs flue, og så kunne det jo godt være, at der var nogen, hvis der ville smage på den, men det jeg håber egentlig ikke. Det må godt vende lidt. Men lad os se. Nu har vi skiftet tilbage til den, hvor vi har fanget på. Og så håber vi på, at der var lidt mere, men lad os se. Lad os se, om der ikke skulle være noget. Så er jeg ved at have fisket hele stykket igennem. Der var desværre ikke noget på tilbagevejen her. Men en fed formiddag her med lidt blandet vejr. Først så småregnede lidt og overskyet, og så kom solen en lille smule og brød igennem skyerne. Og ja, så helt perfekt. Lige så snart solen kommer, så kan man godt mærke, at den varmer en lille smule. På nogle dage som i dag, hvor jeg tror, det var 5 grader her til formiddag, og så er den måske stedet til 7-8 grader. Men perfekt fiskedag i forhold til at mærke lidt, og skønt at gå herude, og ja, jeg fik lidt hug på den anden flue her på tilbagevejen, da jeg skiftede til den her kobberbasse lookalike. Så var der lige pludselig der var både sol, og så var der bare en del sådan små hug, så jeg tror, det har været hornfiskene, der har leget lidt med fluen. Men perfekt dag, og lad os se, om vi ikke snart kan komme ud igen. Men to små ørder, der lige huggede på høtyven her, så det var skønt. Så tak for den her gang.